søde venner. Nu er det gamle år atter gået på held, og det er endnu en gang blevet skik og tid til, at vi søstre fra det legendariske og meget fine og meget gamle Dynor-dynasti lukker øjnene blidt i og ser tilbage på den tid, som er passeret. Men jeg har svært ved at gøre det, uden først og fremmest at sige tak, når jeg mindes al den venlighed og opmærksomhed, som jeg har modtaget. Ikke mindst i forbindelse med min unge 70-80-årsdag i juni. Den dag har lagt et lys og en glæde ind over hele året, som har varmet mig hele vejen op i Berlin og rørt mig mere, end jeg kan sige. Hvor? Det skete ikke blot her i København på selve dagen, men jeg mødte det også rundt omkring i landet, hvor jeg end kom ud over det hele, alene eller sammen med mine søstre og familievennen, prinsgemalen Henri de Montpis. Og det kommer også til at præge vores besøg på Færøerne. Til sommer planlægger vi desuden et længere besøg til Grønland. Med et landdistrikt og Dansk Karibien. Med sejleskibet Dannebro, som prinsegemalen låner, når dronningen ikke er til stede. Så kan vi søstre igen få ham på afveje, indtil han sejler hele vejen op i marmeladen. Og han betaler. Selvom vi alle hver især nok kan finde meget at glædes over i det forløbende år, har det ikke desto mindre været et år præget af den økonomiske krise. Nej. Jo, der har ramt søstrenes hovedsæde. Magasin du Nord. Og dermed også det danske samfund. Det er bekymrende. For mange har mistet deres arbejde hos du Nord. Butikken og flisen tjener færre penge, når kunderne og Erling har mindre at købe for, og krisens globale omfang har gjort, at Pia er gået af som formand, og virksomhederne har ramt af mindre omsætning ude og hjemme, og hos ude og hjemme, som vi læser troligt hver onsdag. Nej. Men gennem krisen har det hjulpet os, at vi her i Dynor-dynastiet har haft velstand og opsparing og sul i gardinerne og tæer på. Men det vi har at stå imod med, er ikke alene vores solide materielle rigdom. Vi er også rige på andre måder. Yes! Som før nævnt har vi søstre, Bianca og Rebecca, og familieveninden Closetta, Latrine von Stomi de Septetank, lært disciplin, flid, åben kæft og trit og retning, når hårde opgaver skulle løses. Vi har jo fået det ind med fadermælken fra vor kære bedstefar Fjams, som har ført en fast hånd frem og tilbage gennem opvæksten.
det bare var bedstefar Fjamses sår, som viskede. Jo, og søstren, desuden fået en ny veninde, Pisrandi, som er god at have med på våde byture. Hendes friske personlighed skyller ind over os, så man aldrig føler sig alene, og berlineren aldrig tør helt ud. Tak. 2012 blev også året, hvor Rebecca søgte tilbage til scenen og de skrå sengebrædder. Ja. Downtown Hostel i Stedbyen manglede dygtige kvinder til at stå for bingo-arrangement, og hele 2 gange i år har vi og Miss Foster fortryllet desværre diverse gæster med vores umodståelige charme og oldpige-vibrato mellem tagene. Snart blev Rebecca igen friteret og rig og berømt. Da det kongelige danske bøssehus på Christiania søgte en velerfaren og velbeleven kvinde til at fylde en rolle ud som hertuginde i stykket Alice i Eventyrland, sprang vi derfor velvilligt til. Vores fine manerer passede selv sagt til en hertugindes. Og det blev til et festfyrværkeri af fine forestillinger. Hver lørdag og søndag i bøssehuset, hvor Rebecca endelig blev omringet af rigtige mandfolk. Ja. Det var også på tide. Ja. Wow! Succesen blev gentaget i bøssehusets juleshow 2012, som af en eller anden grund havde fået en grå og kedelig plejehjemsbeboer som vært. Rebecca blev ansat i akutjob og sprang som en fjeder ind fra sidelinjen og reddede det ene show efter det andet. Ja, og det var ikke det eneste, hun reddede sig. Med misteltenen spændt fast oven på vores yndige hoved, sørgede de for at få alle mændernes gunst den aften. I den forbindelse vil jeg gerne sende en hilsen til søens folk og alle de andre stærke mænd, som forstår at smelte søstrenes palminhjerter lige til kleinerne hæver og Otello-lavkagen åbnes. Vi synes stadig, de skal komme senere, så. For søstrene, Pisrandi og Closetta Latrine von Stomides Tank har 2012 været et godt år med gamle og mange glæder. Nu ser vi frem til det nye år med stor forventning. Ikke mindst til den familieforøgelse, som vi venter i januar, da vores stuepige Karina fra Krakow, fejepakken fra Krakow, som vi kalder hende, vist nedkommer med et eller andet. Ja, det glæder os alle at mærke den hjertelige interesse, som vi møder fra alle sider, både op og ned og udefra, og hvor vi indfærdes. Nu er der ikke længe, til klokken falder i slag. 12 slag. Og vi vil hermed ønske jer alle et godt nytår. Gud bevare Danmark!